som sagt, han skal bare gøre det godt her, så han er også en af dem, der har været med nu, skal vi lige... Lukas Fromm med afslutninger den her gang. Kan han ikke gøre noget ved den, Oscar Hedevald? Og så er det altså Vejle, der kommer på 1-0. Mads Emil, så til venstre ben ned. Og det var lidt bedre. Var hans venstre ben nemlig. Var det dejligt, Mads. Og du havde lige sagt det, dejligt sparket Simon, at venstre ben, det var måske en anelse bedre end højre. Det fik vi lige bevis på her. Madsson. Sebastian Jørgensen tilbage til Madsson. Det er glimrende spillet af de to små teknikker der. Kan han gøre det selv så? Det går ind! Ja. Fantastisk mål! Ved forreste stolpe, Sebastian Jørgensen efter glimrende kombinationsspil. Så gør han det til 2-1 og gyldne 2-3 minutter her for Silkeborg IF. Og nu skal han komme afsted. Mads Emil. Og så sparker han ned. Nej, det ser jo næsten nemt ud, det han gør der. Og 3-1, Mads Emil Madsen. Det var næsten for lidt. Bærest i fældet, den ligger godt, det den der. Det er godt, og så er der bukke på tavlen. Ja, det er bukke. Dejligt. Midt af forsvaret, det er noget, du kan lide, Simon. Ja, det er sgu da fedt. Ikke så mange, vi får scoret os midt af forsvaret i øjeblikket. Så der er plads til at ligge lidt på for de offensive og få en endnu... Nej, det er et selvmål. Får jeg lige sagt lidt for tidligt, det var da fuldstændig vanvittigt. Det var da et sindssygt selvmål, det her. Hold da. Han har umiddelbart en fysik, der for alvor burde kunne gøre sig gældende på U19-holdet. Det er stærkt af Madsen, det der fremragende. Det er et suverænt godt mål. Fantastisk mål. Stojukovic gør det til 5-2 efter glimrende forarbejde af Magnus Madsen, som lige viser her, hvad det er, han kan. Og det er faktisk en god aflevering, og Christoffersen indskiftet Christoffersen, og så scorer han. Ja. Det var lidt det, der ikke skulle ske. Kommunikationsfejl mellem Oscar og Mikkel Juhl. Mikkel Juhl ville godt have haft Oscar ude i den, men det er jo altså målmanden, der bestemmer, hvornår han kommer ud. Hvis ikke han siger noget, så må forsvarsspilleren gøre det færdigt.